Næsi, I går til den her Champions League gruppespilskampagne med, på en lidt anden måde end sidste sæson. Har du sagt, kan du sige lidt mere om det? Hvad tænker du på? Altså, jamen altså, tilgangen til kampene? Vi er jo et hold med, hvad kan man sige, vi har selvtillid nu. Altså, vi vinder en masse fodboldkampe, der vi gjort en lang periode, og har også spillet nogle fornuftige kampe på det seneste, så man kan sige, at lige nu, der... Altså, der kan, jeg vil ikke sige, fordi det handler ikke for os om, at vi skal gå ud og nyde kampe, men vi skal gå ud og nyde og kunne sætte vores styrker i spil i de her kampe på en anden måde, end hvad vi kunne sidste år, hvor at vi havde kniven for struben meget, meget, meget tidligt i Superligaen, og det er jo selvfølgelig en fordel. Nå, hvis man tolker det sådan, at I vil prøve noget mere offensivt og være mere på bolden også på den sidste del af banen, så når jeg snakker med folk om det, så kommer man også tit til at tale om, at det kan også være farligt i den anden ende. Altså, det er risikabelt at gå mere offensivt til kampene. Hvordan forholder I jer til det? Jamen, jeg siger heller ikke, at vi går mere offensivt til kampene. Jeg siger bare, at hvad er det her hold er bedst til? Det er at have bolden. Og så vil det jo være dumt ikke at få at have den intention i Tyrkiet også. Så jeg ved ikke, om vi det er jo ikke sådan, vi kommer til at attack. Det er jo ikke sådan, det kommer til at fungere. Men jeg siger bare, at hvis vi skal have en chance for at spille europæisk efter jul, så skal vi turde være os selv. Og eksemplet er det for mig, de første tre kampe, vi spillede sidste år, der var det lidt for safe. Man kan tabe i City, men jeg synes ikke, vi var os selv derovre. De sidste tre kampe, vi spillede Champions League, City hjemme, Sevilla på udebane, selvom vi tabte. Og Dortmund hjemme, der gav vi os selv forudsætningerne for at få point eller vinde kampen, og det er jo det, vi gerne vil. Nis, økonomisk er der stor forskel på de her to mandskaber. Hvad får dig egentlig til at tænke, at der pointmæssigt skal vi være med? Jamen, prøv lige at høre. Altså, jeg tror, jeg er tæt på den eneste træner derhjemme, der ikke står før en kamp og snakker om, at FC København har 8 kraftmaskiner mere end os selv, eller så og så mange penge. Altså, det er fuldstændig irrelevant for mig. Det snakker vi om FC København. Det er, om vi har flere eller færre penge modstanderen. Vi skal have et resultat i morgen, og det er bare sådan der. Er det, nu vil sige, det er også lidt fordel, lidt at sige det netop, fordi man jo har en, ja, for eksempel, at værdien af holdet er noget lavere end det, man skal møde? Jo. Så har man også altid alibi for at stå og snakke her bagefter. Men de har lidt flere penge end os andre. Den køber jeg ikke. Altså, den her klub, den er skabt til at vinde fodboldkamp, uanset hvem vi møder. Og nu er vi i Champions League, og det var vi også sidste år, og jeg synes, den her klub har været dejligt markant i vores målsætninger og udmeldinger i forhold til, hvad vi gerne ser i fremtiden. Og når man har kvalificeret sig til et Champions League-gruppespil eller et andet europæisk gruppespil, så vil målsætningen selvfølgelig altid være at spille europæisk efter jul, og det er den også for FC København. Er der også noget i det her med, at de har skiftet helt enormt ud, og det gør de i hver sæson, hvorimod I måske har forstærket jer på de positioner, som, hvor I var... Ja, ikke svagest, men i hvert fald lidt efter forstærkning. Jeg synes, at vi har erstattet de spillere, som vi skulle erstatte. Mor og Havkon og VK, altså en til en, og det har vi gjort rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at de tre spillere, som Galatasaray har fået ind her hen over de sidste par uger. Jeg måtte sige til PC på et tidspunkt, hvad fanden sker der? Er transfervinduet ikke lukket? Så måtte han lige sige, nej, det er det så ikke i Tyrkiet. Så der væltede den ene stjernespiller ind efter den anden her. Så hvis du tager udgangspunkt i de Molde-kamp, de spillede, så tager de jo tre klassespillere med i morgen i Davidson Sanchez, Ziyech og hvad hedder det, og Sahar, som ikke var en del af de kvalifikationskampe. Så jeg synes, også vores modstandere har forstærket sådan bare en lille smule. Næs, hvad er dit pointmæssige succeskriterie? Du må have et eller andet inde i hovedet, hvor du tænker, det her antal point i de 6 kampe, nej, så er så far glad. Nej, så vi kan holde mig op mod 17 point. Det kan man så ikke få. Kan man det? Nej, det kan man faktisk ikke. Wow. Godt. Hvad hedder det? Nej, fordi det kommer an på, hvordan, altså, hvis du tager sidste år, altså bare det, hvis vi bare havde fået point mod Sevilla i kamp i runde 5, så har vi været i spil til at spille om tredjepladsen i den sidste kamp mod Dortmund. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig svært, det der med det samlede antal point, fordi det kommer også nogle gange an på, hvordan gruppen den udvikler sig. Men det, jeg kan sige, det er, at i morgen, der er 3 point. Det er et perfekt resultat. Et point, det er et godkendt resultat. Og hvis ikke vi får point, jamen så er det jo ikke godt nok i forhold til point.
Victor Nielsen. Men det er det jo i øvrigt altid, når vi spiller fodboldkamp. Tak. Hej. Ved du, hvem der havde de høje odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.